Hvad så sammen og velkommen til en lidt anderledes video her på kanalen. I dag der skal vi bare snakke igen, og det er fodbold, så lad os se hvor interessant det bliver, og lad os se hvordan I tager imod den her video. I dag der skal vi kigge på samtlige 20 klubber i Premier League i forhold til det transfervindue, der netop er overstået, hvordan de alle har klaret sig. Forskellen er så meget, at i sidste år der valgte jeg at sætte det hele i rækkefølge om, hvem jeg synes der har klaret sig bedst, og hvem der har klaret sig dårligst. Og det gør jeg ikke i år, det tager simpelthen også bare for lang tid. Så i det vi gør i år, det er egentlig bare, vi tager den prediction jeg gav om, hvor jeg tror de forskellige klubber de vil ende hen. Jeg tror vi skal ændre tror til troede, fordi jeg allerede nu, der er gået sådan 3 uger af Premier League, og jeg er totalt meget uenig med mig selv. Så hvis Liverpool fans føler for at gå ind og smide et like i stedet for dislike, så skal I være velkommen. Hej, okay, jo. Men i dag, der starter vi så bare for en ende af, jeg ved, det hold, jeg havde nederst, det er Huddersfield, og så kører vi hele vejen op til nummer 1, og der havde jeg Manchester City. Og så skal vi gennemgå samtlige 20 hold, så det skal nok blive rigtig, rigtig godt. Og igen, det er min mening. Du er mere end velkommen til at give din mening til kende i kommentarfeltet. Hvis der er en transfer, jeg måske glemmer at snakke for meget om, så gå ind. Altså, du er velkommen til at gå i dybden med den og sige, hey, den her transfer, den er meget bedre, end du lige går og tror. Så jeg synes bare, vi skal hoppe i gang. Vi er inde nu, og I kan nok se her i toppen, vi har 20 faner åben. Og vi er inde på skysport.com, så derfor så det bliver ikke rigtig mere officielt. Men skysport, det er så også dem, der ligesom, de skal være 100% sikre på noget, før de sådan skriver det. Så derfor så vil I se, at ude for fee, som altså betyder, at det spilleren den har kostet, så vil der stå undisclosed rigtig mange steder. Fordi de aldrig har fået den helt officielle pris. Og de skriver ikke noget, før de ved det med 100% sikkerhed. Så det kan være, det kommer med tiden, men indtil da, så må vi jo gætte os nogenlunde til, hvad de forskellige spillere, de har kostet. Og ellers er prisen ikke altid det vigtigste på en spiller. Så vi hopper i gang med det første hold, der har vi Huddersfield. Jeg havde dem på inden, jeg havde dem til nummer 20, fordi de havde købt så mange spillere, og det ofte vil være svært at få det til at hænge sammen. De har klaret det godt indtil videre. Men det er ikke så meget det, vi sådan skal kigge på, hvordan de har klaret det indtil videre. Som hold, det er mest, hvordan de her individualister, de har klaret sig. Og hvis vi kigger sådan ind som Mathias Sanka, som har købt FCK, han har gjort det rigtig, rigtig godt. De har købt rigtig mange spillere, men bare den første måned Premier League, de spiller alle sammen godt. De spiller som et hold. Så jeg er spændt på, hvad Huddersfield de sådan, hvad de kommer til at udrette den her sæson, fordi på et eller andet tidspunkt, jo, så kommer de til at tabe rigtig mange kampe i træk. Her i starten har de bare været lidt heldige med modstanderne, og så har de også spillet godt. Men der kommer perioder, hvor de ikke kommer til at spille godt. Ved du, Sanka, han har spillet rigtig, rigtig godt indtil videre, Mathias Jørgensen, som han fint har skrevet som her. Men Sankas bundniveau er også virkelig, virkelig lavt, så hvis han bliver sådan udsat for en Lukaku den ene uge, og så en Morata den anden uge, så får Huddersfield det rigtig, rigtig svært. Men de har mødt hold, som ikke rigtig ligner nogen, der gider vinde indtil videre. Og der var så de stadig, mens den hop er optaget, ikke indkasseret et eneste mål. Så jeg spørger nu, hvor Huddersfield ender, men jeg skal også indrømme, at der er ikke mange af de her navne, jeg kender. Eller kendt, nu har jeg selvfølgelig lært et par stykker af den at kende i løbet af de sidste par uger. Og indtil videre, så må man sige, at de har gjort det meget godt, men jeg skal indrømme, jeg forventer stadig ikke, at de kommer ikke. Jeg ved ikke, om de kommer op og kunne nærme sig en 10. plads, men jeg havde dem til en bottom, bunden, helt nede, ingenting. Og allerede nu, så klarer de det vildt godt, så har jeg allerede taget fejl der. Men jeg ved ikke, hvad man skal forvente af Huddersfield. Et hold, jeg heller ikke rigtig vidste, hvad man skulle forvente noget som helst af, det er Swansea. Og det, jeg synes, vi skal kigge på, det er ud. Gylfi Sigurdsson var stjernen, og jeg sagde i min video, I shit you not, jeg sagde, at hvis han ender med at spille godt her i efteråret, så vil et hold som Everton gå ud og købe ham. Og hvad sker der så? Everton, de går ud og køber ham. Jeg er et geni, eller noget. De går ud og købte ham for 45 millioner. Den pris er altså ikke helt enig i. Det er han simpelthen ikke. Altså, han er god, men 45 millioner. Og ellers er de altså også bare skældt af med spillere, de ikke rigtig burde miste. Llorente var deres klar topscorer sidste år. Tror han scorede 15 Premier League mål. Han er ikke sjov at miste. Gumi havde man store forventninger til. Han har så været til Galatasaray. Jack Cork har de solgt til Burnley. Også en solid midtbanespiller. Så de har solgt nogle spillere udelukkende, fordi de godt ved, Swansea det er en klub på vejen nedad. Og hvad gør de så? Jamen, så går de ud og henter Wilfred Bonné tilbage fra Manchester City, som har været på et par udlån. Og så låner de Renato Sanchez i Bayern München. Hvor kom den fra? Renato Sanchez i Swansea. I Wales. Ved han godt, hvad han har skrevet under på? Jeg er ikke sikker på, at han ved, hvad han er kommet med til. Renato Sanchez er et af de største talenter i verden, hvis han bliver brugt rigtigt. Han var genial under EM-slutrunden i Frankrig. Han endte også med at vinde turneringen, og han var været 18 år på det tidspunkt, og han lignede bare en spiller, der var i hans prime. Og nu spiller han i Swansea. Godt nok kun i en enkelt sæson, men alligevel. Er der ikke bedre klubber i Premier League, der kunne få ham? At miste Gylfi, den gør ondt, og miste Llorente, den gør ondt. Men at hente Bonet tilbage, det vil svare nogenlunde til lige over, vil jeg sige, i forhold til miste Llorente, og så hente Bonet ind. Renato Sanchez kommer selvfølgelig ikke til at lave de mål eller noget, som Gylfi gjorde. De er nok tilfredse med de penge, de har tjent, men det er ikke et bedre hold, føler jeg. Og det er Burnley virkelig heller ikke. De har mistet Andre Gray til Watford, som er en direkte konkurrent i forhold til at overleve. Og så har de mistet
Michael Keane ret sikker på, at det var anfører til Everton. Og det var selvfølgelig tydeligt nok, at Michael Keane skal ikke spille Burnley, det er han for god til. Andre Gray, bedre han heller ikke, men måske lidt bedre end Burnleys niveau. At de så alligevel henter en Phil Barsley ind med rutine i Stoke, Jack Cork i Swansea, og så Jonathan Walters i Stoke, også med rutine. Det er ikke helt dumt, og så må man også bare sige, at Chris Wood har fået en godkendt start fra lige til. Chris Wood skal nok komme ind og lave nogle mål, som Andre Gray også havde lavet. Men at miste Michael Keane og erstatte ham med Phil Barsley, er som at sælge en Ferrari og erstatte med en cykel. Så ikke fornuftigt, men det er jo nødvendigt. Videre til netop Watford, hvor vi selvfølgelig ved, at de har købt Andre Gray i Burnley. Og ellers har de bare købt en masse spillere ind. Tom Cleverley i Everton. Ingen en solid nok signing, han skulle vist være en rimelig vigtig midtbandspiller for Watford. Carrillo i Benfica. Det eneste, jeg ved, er, at han har 5-star skill til FIFA, så han må kunne et eller andet på bolden. Men han er også en spiller, der ikke har noget slutprodukt. Og ellers rundt om. Jeg er ret sikker på ham, at Carnesis, det er målmanden i Udinese. Men ellers, de har lånt et par spillere. Og så har de hentet en masse spillere ind, hvor de på en eller anden måde ikke har fået en eneste pris bekræftet på dem. Hvilket jeg synes er ret imponerende. Men det er ikke rigtig spillere, du kender til. Men det kan være, at vi kommer til det igennem sæsonen. Igen, det vil undre mig, hvis Watford de skulle gå op og sikre sig overlevelse forholdsvis tidligere. Jeg tror, det er et hold, der kommer til at kæmpe med overlevelse til det sidste. Og så springer vi videre til oprykkerne fra Brighton, der også har købt rigtig, rigtig meget ind. Og igen, det er også bare sådan, de gider ikke rigtig sige, hvad prisen den er. Så det må vi gætte os til. Jeg ved, Tim Krul, den kom på allersidste dag, deadline dag. Jeg er spændt på, hvor god Tim Krul han egentlig er mere. Ham her, José Escuero fra Club Brugge, han er vist en rigtig dygtig teknisk spiller. Matthew Ryan er vel målmand, tror jeg. Så de har både hentet Krul og Matthew Ryan ind. Interessant. Selv det for spillere, jeg aldrig har set spille. Købte for spillere, jeg aldrig har set spille. Jeg vil ikke kunne bedømme dem her ud for blot 3 uger, hvor Brighton bare har gjort det stille og roligt. Videre til Newcastle, som jeg et eller andet sted havde håbet på, ville gøre noget stort der transfervindue, og det har de ikke rigtig gjort. De har solgt rigtig meget ud, kan vi så tydeligt se. De har skilt sig af med spillere som Anita, Amiobi, Gouffran, De Jong, Udlån Krul selvfølgelig, som vi så tidligere. Og Tøjvind, han har taget tilbage til Marseille. Og så har de købt spillere ind, som Rousselou fra Stoke, som har fået en okay start. Han er kommet i gang med at lave mål. Atsu, som er en sindssygt kreativ spiller, som de hentede i Chelsea. Og Ravi Manquelo fra Atletico Madrid har vist også været på udlån i netop Sunderland. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så han har lidt Premier League erfaring. Men det er simpelthen ikke godt nok. Jeg ved, at Newcastle er en klub med rigtig mange penge. De bliver ikke brugt specielt godt. Lad os bare sige det sådan. Jeg ved ikke, hvem ham her Florian Lejeune han er. Men han har kostet 8 millioner som den dyreste spiller. Jeg tror dog, Atsu han er dyr, men prisen er ikke offentliggjort. Alligevel, Newcastle, de har altså midlerne til at gå ud og gøre det bedre end det der. Videre til Crystal Palace. Der er ikke sket det helt store. De har hentet 4 spillere ind, og det er så 4 spillere, der kan gå direkte i startopstilling, vil jeg mene. Mensah har fået en rigtig god start. Eller, de har så tabt rimelig mange af deres kamp, hvis ikke alle sammen. Men han har vist spillet godt, skal så siges. Loftus-Cheek har også spillet godkendt. Ham her midterforsvaren for Ajax, ved jeg faktisk ikke, om han spiller endnu. Og Saku har de vist kun lige hentet for Liverpool af, så han har ikke spillet, tror jeg. Så det er 4 låne indkøb, der alle har potentiale til at gå ind i snart opstillingen for Palace. Og det burde også bare være et hold, men med de her 4 spillere, og de spillere der er der i forvejen, som Wilfred Zaha og Christian Benteke, de burde kunne sikre sig overlevelse. Men som de spiller lige nu, er så skal de ikke håbe på for meget, lad os bare sige det sådan. Og ud, ja, så er de mistet Mandanda. Han nåede aldrig rigtig at blive den succes, man sådan forventede, han kunne blive. Og så går vi videre til Premier Leagues mest spændende hold, West Bromwich. Eller noget. De har faktisk været interessante på transfervinduet. De har hentet Grzegorz Krychowiak i Paris Saint-Germain. Godt nok på lån. Men det er alligevel lidt af en handel. J. Rodriguez i Southampton. 12 millioner. Hvis han først kan blive skadesfri, så er han en klassespiller. Gareth Barry, Everton, Premier League erfaren. Han har vel spillet ved 600 Premier League kampe. Ja, så en god transfer at få. Kieran Gibbs, undervurderet venstreback. I Arsenal, der bare aldrig fik spilletiden. Lidt plader skader, men hvis han først kan komme i gang under sådan en som Pulis, så er jeg også sikker på, at det bliver en rigtig god transfer. Og så er det så mistet Fletcher til Stoke. Det er bare sådan en rigtig kedelig transfer. For det ene kedelige hold til det andet, og så er bare sådan en kedelig spiller, som alligevel har vundet Premier League og Champions League. Damn. Så har vi Leicester. Og de har jo faktisk lavet en okay stor handel i Iheanacho fra Manchester City. 25 millioner. Nogle af de penge har de også hentet hjem fra Danny Drinkwater til Chelsea på deadline dag. Og ellers har de lånt Dragovic i Leverkusen, hentet Vincent Iborra i Sevilla, så det er faktisk en rimelig godkendt transfer, vil jeg sige. Han er nok udset sig som at skal erstatte Drinkwater, men han er så bare skadet lige pt, så det er jo ikke så smart. Men Iheanacho, det bliver spændende. Der er ikke nogen tvivl om, at han har været det bedste scoringsgennemsnit i hele Premier League, så de får mål fra ham, og de har Vardy. Så de skal nok få mål, men de skal også lige der forsvar, fordi det gik ikke så godt sidste sæson. Videre til Stoke. De har mistet Arnautovic,
De har mistet Walters, de har mistet Glenn Whelan, Roselo, Barsley, alle navne vi kender, kun en autovis, der reelt set gjorde en forskel for dem. De har købt Martins Indy i Porto. Jeg tror faktisk også, de lånte ham sidste sæson. De har hentet Moteng gratis i Schalke, og så har de lånt Couto med i Chelsea. Og selvfølgelig så valgte de også at bruge 18 millioner på Kevin Wimmer fra Spurs. Men når du vælger at gøre det til allersidste dag, så stiger prisen automatisk for spillerne. Det kunne du lære noget af, Arsene Wenger. Så egentlig et godkendt transfer vindue for Stoke, som bare har en plan. 37 point, fint, 40 point, perfekt. Og nu er vi i top 10 Bournemouth. Ikke de store transfers, eller ikke så mange transfers, men nogle interessante nogen. Begovic er en rigtig dygtig målmand, og Defoe er en klasseangriber. Nathan Ake, næsten 20 millioner. Vi ved, hvad han kan. De har lånt ham. Sidste sæson, han gjorde det godt for dem, så der er jo ikke rigtig nogen tvivl om, at de vil nok gå ud og prøve at købe ham. Men at de vil gå med til at byde så meget og give næsten 20 millioner pund, så må han jo kunne et eller andet. Og ellers ud, så er det mistet Mark Wilson og Adam Federici. Så det er det hold, der ligger på nogenlunde samme niveau. Fordi de havde jo trods alt også en angriber, der kunne lave mål sidste sæson i Callum Wilson. Han var bare lidt for skadet. Nu er det så fået Defoe, og han skal lige spilles varm. Så alt i alt et godkendt transfervindue, som har været lidt stillestående fra en klub som Bournemouth. Altså bare de ikke har hentet en eneste spiller ind på lån, overrasker mig måske lidt, at de ikke fik sig selv til at gå ud og låne sådan en som Renato Sanchez. Det undrer mig lidt, at de ikke har hentet en eneste spiller på lån. Det er der rigtig mange af de her klubber, der gør rundt om. Videre til Southampton. Har de solgt? Nej, der er ikke solgt nogen spillere til Liverpool. Det føles mærkeligt. De har dog solgt Rodriguez til West Bromwich 12 millioner, så havde jeg også solgt ham med hans skadehistorik. Ellers er der ikke sket det helt store. De har købt ham der midtbanespilleren Lemina for sådan 15 millioner pund i Juventus. Jeg ved ikke, om han er god eller dårlig, men 15 millioner pund. Jeg håber, de har betalt 15 millioner for en god fodboldspiller. Ikke bare fordi, hey, du spiller i Juventus, så skal du koste meget. Ellers så kommer de til at fortryde det, fordi de har ikke købt andet overhovedet med kvalitet i hvert fald. Vi ved selvfølgelig ikke, hvor gode de er, men de har ikke været så specielt gode endnu. Så lidt et kedeligt transfervindue fra Southampton. Videre til West Ham, der bestemt ikke har haft et kedeligt transfervindue. De har hentet Arnautovic, og ja, for det udtaler jeg. Nej, det gør jeg ikke. Så det lånt Joe Hardy med til City. God transfer. Han har ikke vist det så godt endnu, men han er en god målmand, men han mangler altså også et forsvar, der sådan, ja, forsvar. Javier Chicharito Hernandez for 16 millioner. 16 millioner for Hernandez. 45 millioner for Gylfi Sigurdsson. Jeg forstår. Nogle gange, så sidder jeg bare og tænker, hvordan giver det her nogen mening? Gylfi, han er god. Han er tre gange så god som Chicharito. Han er allerede kommet i gang med målet, så det der pres på ham i forhold til at score sit første mål, det er væk. Tror han, at han havde to i samme kamp. Og så er de altså hentet Zabaleta gratis i Manchester City. Han er vist også ved at være over sidste salgsdato, skal man så sige. Ude, der har de mistet blandt andet Fagulli til Galatasaray. Han viser aldrig rigtigt, som man havde håbet på. Og så er de mistet Nordvej, der vendte tilbage til Bundesligaen til Hoffenheim. Og Ener Valencia blev aldrig god for dem. Han er taget til Mexico eller Colombia eller sådan noget. Så, men Arnautovic, Joe Hart og Chicharito, det er så nogle gode transfers, de har fået ind i West Ham. De har så bare ikke lige vist det endnu, men det kan være, det kommer med tiden. Det burde det næsten. Og nu kommer vi frem, så nogenlunde, ikke helt. Vi skal først lige over Everton, som egentlig har haft et interessant langt transfer på vindue. Og grunden til, det er blevet interessant, det er jo primært på grund af manden hernede, Romelu Lukaku, som er solgt til Manchester United. Så derfor så har de haft rigtig mange midler at gøre godt med. De har brugt dem på Michael Keane, David Klaassen, Jordan Pickford, Rain Rooney og Gylfi Sigurdsson, som de store navne. Men det kan godt lide, at du kan ofre en spiller, som laver 25 mål for dig i en sæson, og så går du ud, og så forstærker du hver eneste kæde. Målmand, Pickford, forsvar, Keane, midtbane, Klaassen, angreb, Rooney. Samtidig med, at du også lige får Gylfi Sigurdsson ind, som både sådan skruer mål og laver assists. Et virkelig godt transfer vindue Everton, og jeg skal da indrømme, at med deres transfers og deres manager, og vores transfers i Arsenal og vores manager, Everton kunne sagtens ende over Arsenal, og jeg vil ikke være overrasket. Men hvor god Rooney han bliver for dem, det bliver spændende, fordi de skal jo have en til at lave målene, og Rooney han kan lave mål. Men om han kan lave lige så mange som Lukaku, det tvivler jeg på. Men så er det så også fint nok, at de har sådan en som Gylfi, som kan hjælpe ud. Generelt, det her Everton hold, det bliver spændende at følge med i. Og nu er det tid til top 6. Og ja, jeg havde Liverpool på en 6. plads. Men der var også meget stille i det her transfervindue. Lad os lige fjerne Oxlade-Chamberlain. Og så gå ud fra, at Filippo Coutinho han ligesom blev solgt. Så erstatter du Coutinho med Salah, og du mangler en venstreback, og så køber du en fra Hull City, som rykker ned. Er du så tilfreds med det transfervindue? Ikke rigtigt. Samtlige klubber over havde forstærket sig godt på det tidspunkt, når man tænkte, okay, de kommer til at købe flere. Arsenal kommer til at købe flere, Tottenham kommer til at købe flere. Alle kommer til at købe flere. Det viser sig ikke at være tilfældet, kan man så sige. De går så ud og bruger 40 millioner på Oxlade-Chamberlain. Og den puha. Det er ikke nogen hemmelighed, at det er en transfer, jeg har lidt blandet med. Han er en af mine yndlingsspillere.
Jeg har fulgt ham, siden han var 17 år gammel, da vi købte ham i Southampton. Jeg har fulgt ham hele hans Arsenal-karriere. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så fik han debut, da vi tabte 8-2 til Manchester United. Og hans sidste kamp var mod Liverpool, hvor vi taber 4-0. Han lavede 9 mål på 6 år. Vi har fået 40 millioner for ham, han havde 1 år tilbage i sin kontrakt. Havde jeg gjort det samme, hvis jeg fik 40 millioner, en spiller, der ikke gider være i klubben, ikke bryder sig med manageren. 40 millioner pund, 9 mål på 6 år. Kan ikke slå et indlæg? Ja, jeg havde gjort det. Gør det ondt? Ja, det gør det. Jeg har en Chamberlain-trøje hængende derovre. Og jeg kommer aldrig nogensinde til at brænde den, eller smide den ud, før han viser et eller andet had mod Arsenal. Men nu ved jeg, at han godt kan lide Arsenal, så det kommer ikke til at ske. Jeg har stor respekt for Chamberlain. Jeg håber virkelig, han slår igennem. Liverpool, tag jer sammen. I har et kæmpe talent nu, der passer perfekt ind under Jürgen Klopp. Ikke fuck det op. Okay? Please lov mig det. I har skilt jer af med Sakho til Palace. Den var nok nødvendig nok. Lucas Leiva. Jeg troede ikke, han var en spiller, der kunne forlade Liverpool. Jeg følte, at han var sådan en Liverpool-svar på Gibbs. Sådan for Arsenal. Han er bare sådan, jamen, du får løn, og vi kan sælge dig, men vi beholder dig. Men nu sælger vi endelig Gibbs, og I sælger endelig Lucas. Så er det købt Mohamed Salah. Han er god, og han er hurtig. Føj, han er hurtig. Vi kan i hvert fald konkludere, at han er hurtigere end Monreal og Rob Holding. Puha. Og han passer også rigtig godt ind med den der høje tempo, Liverpool kører. Hvis de først på presspillet, så er det med Emre og Wijnaldum og Henderson, og så bare fyre Mane og Salah. Føj. Og nu Chamberlain. Rolig nu, Liverpool. Rolig. Jeg synes stadig ikke, at Andrew Robertson er den rigtige signing for Liverpool. Jeg ved godt, at det er lidt en joke for mange at købe sig 15. Men Ryan Bertrand havde nu været en lidt mere oplagt løsning i Southampton, men så ved vi godt, så havde den kørt med Liverpool i Southampton igen. Men altså, hvorfor ikke? Altså, han er sgu da bedre. Men er de selvfølgelig at gå ud og købe Chamberlain, forstærke deres hold og svække en rival i Arsenal, fordi Chamberlain var vores næstbedste spiller sidste sæson. Smart af Liverpool. Det bliver en lang video, det her kan jeg godt mærke. Jeg har ikke lyst til at trykke. Hvor er det her sørgeligt? To transfers. To! Hvad fanden? Lad os gennemgå dem. Kolasinac sikrede i marts måned eller sådan et eller andet. Jeg tror nærmest, det allerede var i januar, at vi vidste. Ham får vi til sommer, stort set. Og han er gratis. Det vil sige, han kostede ikke en krone. No shit. Alexandre Lacazette, Lyon. Måske top 10 angriber i verden. Undisclosed. Bare 50 millioner. Det er det, han kostede. Så nu har vi brugt 50 millioner pund. Vi havde 200 millioner pund til rådighed at købe spillere for. Citat Stan Kroenke, Arsenals ejer, hvis folk skulle være i tvivl. Og hvad sker der så? Gibbs, 7 millioner. Alex Oxlade-Chamberlain, 40 millioner. Gabriel Paulista, 10 millioner. Og Wojciech Szczęsny, 10 millioner. Det vil sige, de minus 50 blev hurtigt lavet om til minus 10 med Chamberlain, 0 med Szczęsny, minus 10, eller plus 10 er det så Gabriel Paulista, og plus 17 for Gibbs. Og hvis vi siger Glenn Kamara og Donnell Malen, har man aldrig hørt om. Men hvis de sammen har tjent 3 millioner pund, så er vi 20 millioner pund i plus. Samtidig med, at vi har en spiller i Alexis Sanchez i klubben, som ikke gider at være her. Som vi kunne have solgt for 60-70 millioner pund, og så havde vi været i plus 90-80. Selvom vi var lovet at gå minus 200. Nice! Vi bliver flækket af et hold, som vi taber også et stuk, men vi bliver flækket af et hold som Liverpool. Og det var tydeligt, at der er ikke nogen leder på det hold. Vores anfører, det er Koscielny, og han siger nok 0 ord i løbet af en fodboldkamp. Han siger ikke noget. Arsenal mangler stadig en leder, en midterforsvarer, som kan dirigere rundt, jeg ved ikke, en Van Dijk måske. En defensiv midtbane i Steven Anderson vil være mit umiddelbare bud. Der er også rygter om, at Seri skulle være god, ham for Nice. Men jeg har ikke gået med Anderson til grundet fysikken. Thomas Lemar skulle egentlig bare have erstattet Alexis. Lad os være ærlige. Alexis han vil til City. Vi vil gerne have Lemar. Hvorfor skete det ikke? Og Chamberlain kunne man så erstattet med en Gerard Martes, som også gerne vil væk fra Leicester, men af en eller anden grund stadig er i Leicester. Det er han, når den her video bliver optaget. Det spanske transfervindue er stadig i gang, så Barcelona kan købe ham, men jeg ved ikke, om det er sket. Enten det, eller sådan en som Julian Draxler i PSG, som efter Mbappe er kommet til, og Neymar nok ikke får vildt meget spilletid. Ja, for jeg burde næsten bare fjerne nogle af de andre hold. Den her video blev lidt for lang. Ups, sorry. Skal vi klippe? Altså, jeg har snakket om de andre hold hernede i bunden. Skal vi klippe dem ud? Nå, vi kører videre. I ved, jeg kunne snakke om Arsenal lang tid. Så, yes, videre. Tottenham var lidt skeptisk omkring, hvad sker der i Tottenham. Det var jo nærmest allerede i starten af transfervinduet, at de gik ud og solgte Kyle Walker for 45 millioner pund til Manchester City. Og så tænkte man, nå, men
så køber de jo nok den der højre bak. Og så skete der aldrig rigtig noget, og jeg sad bare og tænkte, come on Tottenham. For det første, I har Wembley, okay, I skal have mere bredde, fordi det er en kæmpe bane. Så I har brug for flere friske kræfter og en lidt større bredde i truppen. Og så købte de bare ikke nogen. Men de ender så med på deadline dag og sikrer sig Serge Aurier for cirka 25 millioner pund i PSG, det vil sige halvdelen af Kyle Walker, det er altså en god pris, de har fået. Og Fernando Llorente fra Swansea for, jeg ved ikke, hvor meget det er. Men det er en solid indskifter her, fordi Jansen kan jo bare ikke lave mål, så må man jo gå ud og købe nye angriber. Og så har det også ham der Davinson Sanchez for Ajax, som vist får solgt godt ud, lader det til. Så de vidste godt, de vil miste Kyle Walker. De mistede aldrig Danny Rose, som der var rygter om. Og så har de fået 18 millioner for Kevin Wimmer. Så jeg tror, Tottenham er godt tilfreds med deres transfervindue. Men jeg ved også, at de så gerne, at de havde købt lidt flere offensive spillere. For at få noget bredt op på, de har købt en forsvarsspiller. En højreback, som også er forsvarsspiller. Jeg vil ikke engang vide, hvem ham der han er. Og så en angriber i Llorente. Men de kunne nok godt bruge lidt mere, sådan der kan erstatte Dele Alli og Eriksen, når de kommer ud og bliver lidt trætte. For det kommer til at ske. Så ja, lad os springe videre til det næste hold. Og de har bare gjort det. Perfekt. De har gjort lige, hvad de skulle. Der er nogen, der kunne lære af United. Zlatan Ibrahimovic kommer ikke til at få den store forskel på banen. Han bliver primært ude for banen, så han skal hjælpe Lukaku til at gøre det bedre. Når man snakker om Lukaku, gal inden transfer. Der er jo det 75 millioner pund, der burde have stået herude cirka. Han har fået en god start, og han passer perfekt ind i United. Victor Lindelof, han har ikke engang fået chancen endnu. Han fik chancen i preseason. 31 millioner af Benfica har så ikke gjort det specielt godt. Men jeg ved også, Phil Jones lige nu spiller godt. Erik Bailly lige nu spiller godt. Lige så snart Phil Jones ikke spiller godt, fordi come on, vi ved alle sammen, det kommer til at ske. Så har de en klasse centerback i Victor Lindelof til at gå ind og erstatte. Klasse er det ordet at bruge, det ved jeg ikke. Bedre var han heller ikke i preseason, men han har tydeligvis et niveau, når du betaler 31 millioner pund for ham. Og så Lukaku, han kommer til at lave så mange mål, at det bliver ulækkert. Men den bedste transfer, ifølge mig, den bedste transfer i nærmest hele det her transfervindue, samtlige 20 hold i Premier League, Nemanja Matic. Matic får hele Uniteds hold til at fungere. Han ligger bare ind midt på banen, takler, og det gør han til perfektion. Han giver Pogba den her frie rolle, og når Pogba spiller godt, så spiller resten af holdet som regel også godt. Og når Pogba får mere frirum, så kan Mkhitaryan få mere frirum, så kan Martial få mere frirum, så er der mere plads til Lukaku. Så kan Martial og Rashford begynde at cutte ind af fra kanten. Der er så mange muligheder i Uniteds offensiv, fordi de sikrer sig så solid en spiller ind på midtbanen. Genialt, Mourinho. Genialt. Og så er det sådan lyd. Rooney, han var tydeligvis en færdig mand, og det hjalp også med at få Lukaku, så win-win. Mensah, udlån, de ved, at der er stadig potentiale i ham, så de sælger ham ikke. Jeg har nu sagt, væk med ham. Come on, at de kalder ham den næste Ronaldo. Han scorede 2 mål mod Sunderland, og så var han bare god. Nej, væk, og det har Mourinho gjort. Så United, de har klaret det perfekt i det her transfervindue. Måske skulle de finde en ny venstreback, ellers ikke så meget. Og så er vi videre til Chelsea, hvor der har været godt gang i transfervinduet ind og ud. De har slået deres egen rekord, Alvaro Morata, 70 millioner. Fået Antonio Rudiger fra Roma. På allersidste dag, Zappa Costa fra Torino. Endnu en Hazard bruger i klubben. Denne gang er det Kylian Hazard. Og Danny Drinkwater på deadline dag. Så der har været godt gang den, og Bakayoko, må man heller ikke glemme. Han er også et bedst. Og hvad var det, 40 millioner, der burde have stået her? Danny Drinkwater, 35. Morata, 70. Og Rudiger, ved jeg faktisk ikke. Og ud. Næsten 20 millioner er de fået for Ake. Det er jo fint nok. Han var tydeligvis et talent, men han var aldrig rigtig god nok. De har lånt Zuma ud, fordi det ved Zuma, han er rigtig, rigtig god. Så han vil de give helt væk. De har så lavet den dummeste trend, hvor jeg vil sige, nærmest til Premier League. Fordi jeg vil kalde en af de bedste for United ved at købe Matic. Så giver det også lidt sig selv, at det er en af de dummeste af Chelsea. For de har givet Matic væk til en rival. Matic er ikke dårlig. Matic, han er god, og han er perfekt i United. Kunne de ikke have solgt ham til italiensk fodbold eller sådan et eller andet? Det giver ikke nogen mening, at de går med til at sælge til United. Også selvom prisen lå på, igen, jeg tror, vi ligger på de 40. Cordarato er råd til Juventus. Begovic, ja, Bournemouth, Atsu, Newcastle. De har solgt ud. De har lånt ud i Loftus-Cheek og i Kutsuma. Så de ved stadigvæk, hvilket talent de kan stole på, men de skal ud og have noget erfaring. Og så har de bare styrket deres bredde. Og ikke mindst deres startopstilling ved Morata. De har så dog ikke solgt Diego Costa. Interessant nok. Gæde, hvor han ender han. For han er en færdig mand i Chelsea, tror jeg hurtigt, vi kan blive enige om. Og videre til det aller sidste hold. Manchester City. Det her er jo så ulækkert, som noget kan være. 26 millioner pund. 50 millioner pund. 34 millioner pund. Bernardo Silva, han var sikkert sådan 60-70. Og 45 millioner pund. Som man jo bare gør. De har brugt, hvad? De har brugt sådan 60 millioner pund på en højreback, eller på to højrebacks, og så yderligere 50 millioner på en venstreback. Det er for sindssygt. Men det er også derfor, jeg har dem til at vinde ligaen. Det, der også burde have stået her under ends,
det er Alexis Sanchez. Alexis burde have skiftet. Prisen var, altså alt var på plads. Det eneste, der forhindrede det, var bare Arsenal aldrig fik købt en erstatning, fordi bum, wow, er tiden løbet ud. Kan vi ikke, så kan vi ikke nå at købe nogen, så må han blive hos os. Så nu har vi en spiller, der ikke gider være i klubben. Men på den side, vi forstærker ingen rival. Før næste år, hvor Alexis han tager sig City gratis. Wow. Bonet, Rodgers og Wonsi, Fernando, ja, væk. Galatasaray, Joe Hart, væk. Iheanacho. Mange penge for ham. Selvom han er rimelig god, så er det stadig 25. Godkendt. Nolito, væk. Zabaleta, væk. Nasri, væk. Alle de der død væk spillere, væk med dem. Så ja, altså Manchester City, de har transfers. De burde bare sørge for, at de vinder ligaen. Men den der Matic transfer, sammen med Lukaku, gør så også United til kæmpe kandidater. Liverpool, så skal de lære at slå holdet som Watford. Det nytter ikke noget. De smider for mange dumme point, Liverpool. Så det var det. Det var min top 20. Det tog heller ikke kun 40 minutter. Jeg bliver simpelthen nødt til at cutte ud, hvad jeg siger med alle de her små hold, fordi det er jo ligegyldigt, men jeg så har snakket om dem i alt for lang tid. Jeg er dum. Ved det godt. Men hvem synes jeg, der har klaret det bedst? Manchester City og United, synes jeg bare, har forstærket sig perfekt. Det var tydeligvis deres forsvar i Manchester City, der sejlede, og det er de forstærket okay markant, vil man sige. Og United, de manglede den der midtbanespiller, ifølge mig, der kunne gøre, at Pogba fik mere i fri hold, og Nemanja Matic er bare perfekt til den rolle. Nogle af dem, der har klaret det værst. Ja. Så ja, det bliver alt for den her alt for lange video. Beklager, nogen siger, at I godt kan lide dem. Shout out you guys. Ja, I er de rigtige MVP'er. Hvis du er nødt hele vejen hertil, så smid endelig en kommentar med det. Hvis du kunne lide videoen, så var velkommen til at smide et like. Held og lykke til alle klubber. Jeg håber, I får en fantastisk Premier League-sæson. Undtagen Tottenham og Chelsea og United. Oh, nej. Sorry. Jeg ved godt, at det bliver en rigtig lang sæson for Arsenal. Vi kommer ikke i top 4. Vi kommer ikke i top 5. Vi kommer muligvis ikke i top 6. Det løb, det er ligesom kørt. Men jeg glæder mig alligevel til at se en masse Premier League-fodbold. Og ikke mindst til at høre, hvad I synes. Hvad har været den allerbedste transfer? Og hvilket hold har klaret det allerbedst? Og hvad med dit hold? Hvordan har dit hold klaret det? Mit hold? Ikke specielt godt. Og er der nogle spillere eller nogle transfers, du eventuelt havde forventet, der skete, som aldrig skete? Coutinho til Barcelona. Martes skiftede aldrig nogensinde klub af en eller anden grund. Van Dijk skiftede aldrig nogensinde klub. Og hvis du har noget andet, du vil kommentere, så smid en kommentar med det. Liverpool fans, jeg beklager, jeg gav jer en 6. plads. Det trækker jeg tilbage. I ender ikke nummer 6. Hvor I ender han? Det vil jeg ikke svare på, fordi så får jeg bare flere dislikes. Men en ting, jeg vil sige. Grundet Chamberlains skifte til Liverpool, så er Liverpool nu det hold i Premier League, jeg håber, det er dem, der klarer sig bedst efter Arsenal, hvis det ikke er nogen mening. Så er vi ligesom på god fod igen, right? Så ja, det var alt for den her video. Alt for lang en video. Hvorfor er jeg sådan her? Jeg har sagt det der. Smid like, subscribe, og så ses vi næste gang. Hej hej.